Julen er hjerternes fest. Men det sker jo, at man af den ene eller anden årsag må fejre jul alene. Hvis man sidder alene den 24. kan man igen i år tilmelde sig Oddfellow-låsernes julehygge i Oddfellow-gården. Kl. 12 mødes man til flæskesteg og risalemang, og sang og dans om juletræet. Arrangementet er gratis, og hvis du sidder alene den 24. og har lyst til at deltage i Oddfellow-gårdens julehygge, kan du tilmelde dig hos Ida Bo Larsen på telefon 56 65 60 62 eller til Grete Andersen på telefon 56 63 29 86. Du skal tilmelde dig senest den 17. december.